GOG TV præsenteres i samarbejde med Kildegård, kloakmester og entreprenør. Det er mega dejligt at være med ind over igen. Så nu glæder jeg mig bare til at komme afsted, når sæsonen her er slut, og prøve at kæmpe mig tilbage ordentligt ind i truppen. De bedste i verden, kan man sige, efter januar. Og så det er jeg selvfølgelig helt vildt glad for, og et skulderklap at være tilbage igen efter skaden. Så ja, det glæder mig helt meget til. Ja, jeg tror, som udgangspunkt er det meget træningerne, jeg skal lægge væk på og ligesom komme ind i spillet derovre igen. Nu har jeg været ude af det lang tid efterhånden, så det sidder nok ikke helt på ryggraden, som det gjorde inden. Så jeg tror, det er rigtig meget der, at jeg skal lægge mit arbejde. Ej, jeg tror, det er meget med min hurtighed. Altså, jeg har været lidt svingende her efter, jeg kom tilbage, så hvilket også er klart. Altså, nu er jeg ude i rimelig lang tid, så der mangler noget tempo og noget timing, som jeg skal arbejde på.